Det er svært helt at undgå kollisioner som bilist. Men de fleste slipper heldigvis godt fra påkørsler af deres bil. Og når bilen kommer retur fra reparation, ser den fin ud igen. Men er den nu det? For under den nye flotte lak kan faren nemt lure. Eksempelvis viser en test, at forkert bilreparation kan betyde en forøget indtrængningsdybde på 6 cm ved fremtidige sidekollisioner. Ved at udsætte en af Danmarks mest populære familiebiler for en crashtest fra siden, og bagefter reparere den igen efter en forældet vejledning, har man ved endnu en identisk crashtest kunne måle store forandringer. Forringelsen af sikkerheden var så markant, at mange eksperter er bange for, at fænomenet kan være skyld i mange og alvorlige personskader. Denne situation er svær at leve med. Især fordi halvdelen af alle dødsulykker med bilister sker som sidekollisioner. Så selvom 6 cm ikke virker af ret meget, så er afstanden alligevel nok til, at den kan være forskellen mellem liv og død. Prøv at forestille dig, hvor stor skade at 6 cm stål kan gøre, hvis det presses imod et skrøbeligt legeme. Den ekstra fare er der ingen, der behøver at udsætte sig for, og den kan undgås, hvis man sørger for, at bilen kun repareres efter bilfabrikkernes autoriserede anvisninger og vejledninger. Den bedste garanti for, at det sker, er dig selv. Og det gør du bedst ved at stå fast på, hvor du ønsker, at din bil skal repareres. Hvis du vil vide mere om faren ved en forkert reparation, så se mere på skadesinfo.dk. Og husk at vælge det rigtige værksted. Alt andet vil være hul i ægget.